Hvad så folkens? I dag så spiser vi noget chili. Og ikke det der 2 forskellige. Og ikke alt det der chili, som de andre YouTubers har spist. Noget ordentligt chili. Noget der smager. Noget der er mega hårdt. Noget der er mega stærkt. Ja. Så nu vil vi begynde. 1, 2. Er du klar? Ja, slap af. 1, 2, 3. Nu. Okay, riv lige den der ting af. Ikke spise det hele. Okay, 1, i dørene. 2, 3. Nu. Jeg kan ikke hive min af. Det er lige meget. Bare spise hertil. 1. Vi skal bare spise indtil det kernerne er fandme. Oh shit, man. Jonas, spis. Jamen, jeg kan allerede smage det. Spis. Jeg begynder at græde. Det kernerne. Det smager ikke så godt, du spytter det på. Jonas, kom. Jonas, du skal spise det. Jamen, jeg skal lige have noget mælk. Men du får penge, hvis du spiser nogle af kernerne. Hvor mange penge? Hvor meget vil du have? 100. Okay. Og jeg giver dig bare det, jeg har. Ej, jeg kan ikke. Jonas, kom nu. Jeg giver dig 10 kroner. Køb en kebab til dig. Kebab, Jonas. Det er først, det er først, når man har spist kernerne, det gør ondt. Jeg fik 3 kerner. Spis flere. Du spiser fra siden af. Ikke det normalt. Det er det stærke chili. Og ja, det er også det. Ej. Og det brænder. Det var meget også fint. Har du ikke mere mælk i bagen? Nej, hallo, min er meget stærkere. Det er det, du tror. Okay, så prøv at spise det her. Mere. Helt ind til kernerne. Det gider jeg sgu ikke. Jeg har selv spist mine kerner. Kan du ikke have mere? Så har jeg jo vundet. Nej, du skal spise resten. Vi ser, hvor meget du kan spise. Ja, okay. Vi har set, hvor meget du har spist, ikke også? Ja. Jeg har allerede spist mere end dig. Har du spist med kernerne? Du spiser hvad? Den er meget stærkere. Nej. Så spis den her. Spis her. Nej, fordi så vinder du sgu. Nej, det tæller ikke så. Kan ikke trække vejret med? Men jeg har vundet, ikke også? Spis noget af den. Jeg har vundet. Ja, du har vundet. Okay. Ja, det var bare for den så spis lige den. Noget af den. Fordi han er så sej, så vil han lige... vil jeg lige spise. Den er stærkere. Nej, det er ikke. Det er bare... Den der... Så spis til kernet. Tag en kerne med. Shit, det er større. Jeg var en pussy. Ja. Oj. Ja, det var alt for den her video. Tak fordi I så med. I må meget gerne like og guide den, fordi det gør for ondt. Jeg græder i starten.